Folkens, her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Okay, lad os se, vi har endnu en julegave-ting her, vi skal køre med. Det bliver en lang tur. Jeg sidder lidt og overvejer, om turen bare skal være sådan en, du ved, hvor ikke jeg siger noget. Og vi bare nyder tomgang. Ingen snak. Motorlyden, eventuelle ulykker, jeg får nævet undervejs. Let's get this job. Og så kan I sætte noget af jeres eget musik på, fordi jeg er jo rimelig begrænset i, hvad jeg kan sætte op af musik, for at undgå sådan copyright strikes og sådan noget. Andet sådan noget. Smukt sådan. Mystery. Så ja. Ja, jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg gør. Det kan også godt være, at jeg speeder den op, og så sætter noget musik på, fordi det er en rigtig lang tur. Hvis vi lige kigger på kortet. Så er det jo på stort set på tværs. Hvad fik jeg nu lavet? Det var da ikke den tur, den havde før. Så den stort set på tværs af hele kortet. Der har... Nemlig. Jo, gul, så har jeg købt den. Er det ikke sådan der? Jeg har lige købt den her op. Den skulle gerne være. Den er brun. What? Jeg tror nok, jeg ikke havde købt den her op. Der er den grøn. Hvorfor den gul der? Det er, fordi jeg har købt den. Altså, der er i hvert fald... Jeg har kørt der før. Så lad os regne med, at vi har købt den. Og jeg har også været herinde. Der er den grøn. Der har jeg ikke købt den. Hvorfor har jeg ikke købt den, jeg ved her. Så lad os lige svinge ind forbi der. Skal vi forbi vores Java på vejen? Hvad så? Der har jeg også været uden at købe den. Hvorfor skriver den et på den måde? Det ved det måske ikke. Nå, vi tager den bare på et andet tidspunkt så. Men vi får det mindste to værksteder ved at køre den her tur. Jeg ved ikke, om jeg burde svinge ind forbi her. Det var den orange. Gul orange. Og herover der den brun. Nu er jeg så lige nødt til. What are we waiting for? Ja, vi venter på mig. Rolig nu. Slap nu af. Kommer lige til at tjekke det der med garagen igen. Jeg har den, ikke? Jo, jeg har den der. Jo, den er god nok. Ja, den har jeg. Hvorfor den orange der og brun et andet sted? Mystisk. Nå. Jamen, sådan god nok. Så er det det, vi gør. Hvorfor jeg ikke kan få lov til at køre herop? Og det kunne jeg også godt. Så er det sådan, det bliver. Så tager vi tre værksteder på vejen. Ja, lad os lige komme ud på motorvejen, og så beklager alt det der klikken frem og tilbage her. Lige se her engang. Kom så. Nej, ikke en neutral. Hold op. Get ready to turn right. Så er vi til højre. 10 timer tager turen. Nej. Fandes os. I har rammet alle de røde lys, altså. Nå. Problemet lidt ved at optage så mange videoer ude i en stræk, det er, at man sådan ligesom taber tråden
om, hvad var det egentlig, vi havde snakket om. Hvis den her video havde optaget i det nye år, så havde jeg kunne snakke om en masse nye oplevelser, jeg har haft. Og det er måske lidt sjovere. Det er også derfor, den her video måske... Rødt igen, det var da utroligt. Måske også derfor, den her video ender med at være sådan lidt præget. Og det beklager jeg selvfølgelig, men... Eller om der også er begrænsninger for mine evner. Det håber jeg, at I kan acceptere, og I trods alt alligevel vil nyde en video med lidt sceneri og lidt musik. Og så bare det faktum, at vi kommer tættere og tættere på endemålet, som jo er at købe alle værkstederne. Og det har vi brugt rigtig lang tid. Jeg er ikke engang klar over, hvor mange værksteder der er, så når man har købt dem alle sammen. Er der 300? 400? Jeg ved ikke det. Vi nærmer os jo snart video nummer 200. Det havde jeg slet ikke regnet med, da jeg startede. Hvor eller at jeg skulle lave, at det her skulle tage 200 videoer. Ikke at jeg kunne godt have regnet det ud, hvis det var, jeg lige havde tænkt mig om mere end 2 sekunder, at det var en kæmpe opgave, jeg var begivet mig i kast med. Men for at starte med, de første par videoer var med mus og tastatur til at køre med en Xbox controller, til nu at køre med et Logitech ret og pedal og gearkasse. Så det var en vild oplevelse at få lov til at køre det her i det her spil på den her måde. Det giver mig i hvert fald en masse sjove ture, og mig, der får gjort nogle dumme ting, og AI'en, der gør mærkeligt, og... Det giver mig også et eller andet sådan outlet for at komme af med nogle frustrationer engang imellem. Når livet ikke altid det er det, som man selv gerne vil. Go straight. Nå. Men jeg tænker, det bliver nok... Det bliver nok med musik, fordi musik gør alle danskere glade. Jeg prøver at se, om ikke jeg kan finde noget nyere musik fra YouTubes biblioteker, som kunne passe ind. Og så prøver jeg at sætte hastigheden til, at det ikke bliver en alt for lang video. Det er i hvert fald min regel. Og så håber jeg, at I vil nyde den. Så ses vi, når vi når lidt tættere på endemålet.
Yeah.